de befriede fanger hjem til ja. Dit lille himmel og praktik. Ja. Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Se, han er meget fræk, min frække kæreste, Louis. Nej, men nu må vi altså virkelig gå. Tusind tak, Mathilde. Louis. Det er rigtig kedeligt, men jeg bliver altså nødt til at låse jer inde. Ja. Hvis ikke... Ja, men vi er fuldstændig uskyldige. Er det så svært at begribe? Ja. Men hvorfor sagde I ikke det straks? Så skal I naturligvis gå i teateret i stedet for. Ja. Skal jeg det bedste, at jeg følger med og forklarer... Ja. Så begav de sig i samlet trop mod teateret, ja. Som blev fortøjret midt i Granvigen. Ja. Det var aften efter Sankt Hans aften, og i Granvigen var der spændende, hvornår der sidst havde været så meget liv og røre der. Ja. Det flydende teater var kommet til vigen, og meget snart skulle forestillingen begynde. Folk strømmede til fra alle retninger, fra dalene, fra skoven og bjergene. Og også med alle skovroerne. Ja. En ældre bæver solgte billetter fra en robåd, og Hemulernes frivillige orkester sørgede for musikken. Billetterne var ikke dyre. En pindsvinefamilie betalte med en god blåbær, og andre betalte med, hvad de nu havde kunnet finde hjemme i deres ja. Bære.